Ved du hvad, Simon? Jeg tror sgu, der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der ikke gider se dit sketch-show. Hvorfor ikke det? Fordi vi ikke lapper nok! Det her, det skal skort ud! Det skal virkelig sælges! Se Simon Talbots nye sketch-show, Stjernen fra! Hvad er det, du har lavet før, Simon? Jeg har været med i Live for Bremen, ja. Og jeg har lavet Bingo Bango, og jeg har været... Stop! Vi er simpelthen nødt til at lyve dig, fædre. Vi siger, at du har været med i Star Wars. Okay, Star Wars, det ved alle er løgn. Jo. Det ved folk da ikke. De er alle sammen hjelme på. Du kan gå ind i en stormtrooper, eller ham der Boba Fett, eller ham den lange hund. Det er en Wookie. Se Simon Talbots sketchshow med Simon Talbot, hunden fra Star Wars. Så læner du dig bare tilbage og ser pengene fosse ind. Premiere den 1. februar på Zulu.